Jeg kan godt lide, når jeg kan mærke det i. Den der lille klump i halsen under et landstævne, eller når vi er mange sammen og gør det rigtig godt. Det er motiverende, og det engagerer mig. Jeg har arbejdet med idrætspolitik i 10 år, og de seneste 4 år i DGI's hovedbestyrelse. Så har man været i maskinrummet og set det, der virker, men også det, der skal smøres lidt eller skiftes ud. Jeg mener, at vi skal have en bedre balance mellem indflydelsen og ansvaret for udførelsen. Vores fremtid defineres af, at vi har balancerede landsdelsforeninger, og det betyder også, at der skal være en balance mellem indflydelsen og udførelsen. Jeg mener også, at vi skal have en bedre balance mellem det, vi gør i samarbejde omkring Bevæg dig for livet, det, vi gør med DIF, det, vi gør med andre, eller det, vi gør for os selv. Jeg skal som formand ikke styre, hvad der skal ske, men jeg skal styre processen. En anstændig, demokratisk proces, hvor vi finder de rigtige forslag og løsninger for DGI. Og det tror jeg, jeg kan.